En lille smule presset i dag i forhold til at lægge en video ud. Jeg har filmet en rimelig fed video af noget, vi lavede hernede i dag. Jeg kan ikke sige, hvad det omhandler andet end det selvfølgelig er måske en lille smule løberelateret, og ellers er det bare top nice. Videoen kommer i morgen i stedet, simpelthen fordi den kan ikke nå at komme ud. Jeg kan ikke nå at redigere den. Kommet for sent hjem, og Kirstine og jeg skal altså ned og have mad, og i aften er spilleaften. Så desværre, men se frem til den i morgen. Det er altså noget af en tur, vi kommer på. Jeg håber, det er okay, og vi ses jo i morgen i den video, der kommer. Jeg prøver at få den op så hurtigt som overhovedet muligt. Ja, nu må vi lige se. Vi skal også ud og cykle i morgen, så jeg prøver så godt jeg kan.